Siden 1978 har Helsingør Vagtservice været en lokalt forankret leverandør af sikkerhed fra Hørsholm i syd til Gilleleje i nord og har sit hovedsæde i Helsingør. Med sit domicil i Helsingør kan alarmpatruljen nå frem inden for 20 minutter i deres operative område i Nordsjælland. Helsingør Vagtservice leverer professionelle og veluddannede vagter, som med en solid baggrund i branchen leverer en service ud over det sædvanlige. Som en af de få er Helsingør Vagtservice medarbejdere ansat med en overenskomst, og som et kvalitetsstempel er de medlem af sikkerhedsbranchen. Med kontrakter og jævnlig rapportering får kunden ikke kun tryghed og tilfredshed, men i professionelle samarbejdspartner, hvor der i fællesskab udarbejdes en plan til sikring af værdier. Ønsker du en vagtleverandør, som er engageret og kan løse alle opgaver med samme høje kvalitet, så er Helsingør Vagtservice det rigtige valg.